der. Se nu de stakkels piger, der nu om stunder på, ved brylluppet en ægte mand på 20 år. Det fik vi ikke i 90'erne. Vi måtte tage med tus af lemserne. Skilles igen, næ tak, man var i flydet, og for nu vil man klart, hvem der er gift med hvem og hvorfor. Spiller gal. Af scenens store helte har Danmark jo en del. Den største af dem alle, det er Arne Vil. Det var han også i 90'erne, da han benåede fruen tænserne. Stænke gik rundt og kunne se ud til alle holde, mens os for Holst han sværmede for Petrine Sonne. Jo, der var skam hopla i 90'erne. Strugmann han hørte til på emserne, og med polkastrik gik fru Gutjesvind på Tarada-bomben igen. Moderne tiders sprogbrug synes jeg er alt for stærk. Nu bruger de ord, som vi kun kendte fra et flankeværk. Og selve skolen prøver et hidtil ukendt felt. De stakkels børn skal undervise seksuelt. Det blev vi ikke i 90'erne. Men der bliver gjort så mange fremskridt, ja det gør der, pigerne i dag går rundt i bukser uden størkter. Det kunne man ikke i 90'erne. Folk måtte ikke se hemhemserne. Men hvad tyld og uld var skam pigen fuld af Tarada-bomben igen. Der er en tragisk forskel på dengang og på nu. Ja, det er ikke noget, jeg siger, for det er jeg jaloux. Nu sidder unge piger og ryger stor cigar, og ikke nok med det, de går på kaffebar. Der gik vi ikke i 90'erne. Vi gik på svivel og hos nemserne. Vi fik kine og spiste alle otte retter. Det gav figurer, men nu er pigerne strygebrætter. Det var vi ikke i 90'erne. Mens korsettet sprang, dansede vi kankan.